Hej folkens, mig og Daniel, vi livestreamer i aften. Ja, vi gør. Men jeg ved ikke hvornår. Det må du bestemme om. Så bliver det nok klokken 8. Klokken 8, GG. Ja, og der bliver noget CSGO og noget Call of Duty og noget Volts. Ja, noget Minecraft Volts, piss i fucker det, mand. Og ja, lidt af hvert, altså. Måske også noget LOL. Shout out til Daniel Benedico. Okay, fuck dig. Ja, han lader mig at gå ind og tjekke dansk kanal. Fuck dig. Så kan du lade mig udnætte min video. Har du den tørt, hvad? Fucking. Ja, men klokken 8. Der er inde på min Twitch. Vi ses. Ja, vi ses folkens. Hej hej.